Pei Korsholm ønsker at bidrage til mere velvære og balance i din hverdag. Det er et brobyggende sundhedsunivers med rødderne plantet i Ayurvedaens filosofi og med Nordens æstetik, hvor naturen spiller en central rolle. Nordica Bianca er en blid og feminin massage. Med dens lange, afspændende, forløsende og udrensende strøg udføres den med varm urteolie, forbinder kroppen, nærer og udløser afstressende hormoner hos både giver og modtager. Uddannelsen tager udgangspunkt i gamle teknikker og viden fra Indien i kombination med Vestens moderne livsstil. Den er både en selvkærlig rejse til dig selv og i at lære at facilitere en professionel, effektiv og dyb helende behandling.